Jeg er 93. Skal jeg bare bruge min headshot mere, eller hvad synes ja, du? Det plejer jeg at gøre. Nej! Fuck mig, mand. Jeg gav 114 damage. Sådan. Nå, wipe. Godt, jeg kommer samme sted så. Jeg lægger også alt muligt her. Pas på, der er en, der satte en bump. Det kan jeg slet ikke høre. Nå, der er shit. Har du noget våben? Det er bare en pistol. Ja. Kan du se noget? Ja, der var en herovre med den primære kaster. Den ville jeg gerne have haft. Svin. Det vil sige, at han har den nu? Ja. Hvor er den fik ham? What? Jeg har brugt dronen til at tage ting med. Ja. Åh, oh, for helvede. Der er en. Har du headshot? Jeg har kun 26 hitpoints. Ja. Lige øjeblik, så han. Jeg kan godt bruge noget ammo. Ja, det kunne jeg egentlig også. Skal jeg... Jeg bestiller lige noget. Hvor fanden er det hen? Nå, der. Det er sådan en firkantet kasse. Men der er jo kommet så meget nyt, synes jeg lige. Ja. Jeg tænker, vi lige fiser lidt den her vej, bare for at komme lidt på afstand af... Få lidt fred i sindet. Det kunne være, jeg skal købe et par health shots. Du mangler... Du har ikke flere tilbage, vel? Nej, jeg må bare lige at samle en op dengang, de der de døde. Altså, nej, for helvede, nu kommer jeg til at købe mobility package. Nå. Mobility package for to health shots. Skal du have noget ammo? Jeg har 33 skud. Pis. Pas på det røde. Ja, det er noget lort. Nu fik jeg ikke det ammo der. Altid kig på... Ja. Hvor det røde det kommer, når du... går klar til at modtage din pakke der. Der er jeg for vanen. Det lærer man på den hårde måde. Nå, men jeg fik den der mobile tilbage, så den kom jeg til at købe. Yeah. Jeg havde nogle bump mines, så lægte de der. Nå, men skulle ikke... Jeg havde nogle i forvejen, så kan jeg ikke tage dem. Jeg har også den der store bump, der den smider jeg lige, den kan jeg ikke have. Hvad købte du der? Jamen, det var noget ammo. Ja. Du må godt få noget af det, hvis du vil. Jeg vil gerne. Bare 50 skud. Ja, nu må du også ikke mere. Nej. Jeg har 40. Hvad er det, der ligger der på jorden derhen? Er det sådan en drone, der er skudt ned? Nej, det er sgu da penge. Det kan være, der er bedre våben. Nej. Fik jeg en onsvagt charge. Så vi kan også tage den drop derovre til venstre. Der er sydkysten. Har du pistol? Ja. Okay. Der er en faldskærm, der er også penge. Nå, det er det store drop, du løber. Ja, ja. Ja. Ja, så er jeg ikke samme ud. Hov, så er jeg. Har du henne med den, eller hvad? Ja, jeg har taget den. Det ved jeg ikke, om du vil have den der. Hvad var du havde? Ej, det var en penny, du har, ikke også? Ja. Ja, så behold den, den er meget mere præcis. Nederen lige fik fyldt, men okay, det er jo det, jeg aldrig ved med, ikke? Ja, der, om du nej. Kommer, for jeg kunne godt have brugt det ammo, der så. Ja, her. Fuck. Vi skal vide, at det røde, det kommer her også. Åh, pis. Nå ja, for helvede, jeg har mobility. Sådan. Nå, nu er jeg altså lige bestillet med ammo. Det kan være, du vil have det sådan primært der. Jeg har 30 skud. Det pøves nok ikke.
Jamen, jeg har lige fundet en MP9, så jeg har... Jo, så vil jeg gerne. 70 skud nu. Så vil jeg gerne det her lidt, hvis der. Det der, det er nok et helshot. Det kan du bare tage. Nej, jeg har et. Jamen, jeg har også et. Det er dig, der. Vil du ikke have nogen af de skud, eller hvad? Jeg kan lige tage en. Tager du bare... Sådan. Hvad er det en af de der over? Vi skal længere... nej. Eller det vi står i det røde. Ja, vi skal, der kommer det røde her. Vi skal herop her. Har du high risk? Nej, jeg var nødt til at købe alt det gear der til, så det er fint. Ja. Jamen, jeg har også kun 1000, så det er ikke noget. Vi kan ikke komme den her vej for helvede. Jeg er ude der, tror jeg. Ja. Jeg er helt over i den by derovre. Town. Nu kommer vi hen i åbent sted her, det er noget pis. Fuck, vi kan have zoom. Har du kævler? Kikkerdisker. Ja. Okay. Kikkerdisker nok komme. Ja, det burde komme, med. Ja. Er der kun de to tilbage? Ja, det er der åbenbart. Ja, er de på hold sådan? Det er de garanteret. Ja, det er de. Nu får vi lige se, hvor ind... Hvis eventuelt, det kan jo være, det bliver her. Vi kan lige så lade være med at krydse det der åbne område der. Hvad mindre vi bliver tvunget til, så skal vi gøre samtidig også. Er det nemlig sådan de droner derude? Nej, det er nok den, de køber, ja. Okay, det bliver så endzone, det bliver ind midt mellem. Skal vi begynde at løbe fremad? Ja. De er der nu også. Watch out. Du er alene. Nej. Du kan forsøge at kigge på den mere. I er i samme sektor. Jamen var det dig, der... Jeg dræbte en af ham, og så blev jeg selv dræbt. Jeg ved ikke hvordan. Bare take it easy. Bare lad ham lave en lyd. Hvis du kaster den, så røber du bare din position. Han ved heller ikke, hvor du er. Hov, se der. Hvor kører den hen? Efter ham. Ja. Nu ved du, hvor han er. List. List. Ja, det gør. Yes, sådan. Nice. Perfekt. han er den der. Det var godt, han ikke kiggede på mig så. Ja. Han har nok bestilt ammo. Det er så dumt at købe der til sidst. Det er så farligt. Ja, det var faktisk en headshot. Ja. Ja, det er det godt nok. Og så gjorde han det kun for et headshot. Det er virkelig dumt. 210. Fuck. Det er, jeg tror, de er nede ved stranden. Kan du... nede ved stranden? Nej, prøv lige at vente. Jeg stod lige dårligt. Jeg tror ikke lige stå spot der. Jamen 190. Og så 225. Er de ikke sammen, eller hvad? Jo, men de står sådan, de er hver sin trekant. Jeg kan se en op på kanten af klippen. Det er nok ham i 180, så... Det var den ene. Okay, de var ikke sammen. Ja, det var... Den han er i de der 215. Så er han inde i landet, eller er han lige ved kanten her, eller hvad? Jamen han må være inde i landet, altså. Okay, ja. Det er bare, men ikke ret langt inde. Jeg tror stadig, han står på kanten af det klipper. Det er træls, hvis vi skal op ad den sti der. Hvordan så med endzone? Kommer vi til at skal op den der? Den er dernede, hvor det drop er i 150. Langs skridt. Åh, det kan jeg se, ja. Lad os komme derned. Nu er han faktisk bag os. Okay. Lige heroppe over os, han er. Der var han. Stak lige hovedet frem. Nice. Skulle han ikke lige også. Hold kæft, det er fedt det her med en spotter. Nå, den ene spotter. Ja. Og det gør mig og Rasmus også tit. Det er fandme effektivt, men den ene spotter, den anden skyder. Ja.